Okay. Så begynder vi. Hvorfor virker lygten ikke? Hvorfor virker den ikke? Lad være. Hvorfor virker den ikke? Nej. Nej. Lad være. Photos of the break. Cell phone. Mark har lavet den. Hvilken af dem? Mark. Det er... Hold din kæft! Din kæft! Hej mand. Hej mand. Jeg ved det. Jeg kommer lige om lidt, tror jeg. Ej, lad være. Nej, jeg går ikke den vej. Jeg går den her vej. Er du kære? Jeg ved ikke. Ja, jeg står over ham, ikke? Techno light. Hold din kæft. Fuck. Han er der ikke. Hold nu bare din mund, Jannik. Jeg går ikke den der vej. Okay, det har gjort ikke meget bedre. Ah. Nej. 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 Nej, vel. Det sagde hun bare ikke til dig, vel? Nej. Hun sagde bare ikke. Nej. Nej. Jeg ved godt, den kommer. Men jeg bliver stadig forskrækket. Helt ærligt. Nej, flygt. Hold kæft. Det er ikke sjovt. Nej. Kom nej. Kom nej. Kom nej, det der. Nej, forkert vej. Jannik! Det lyder som om der er en der får nogle gasker. Det er fuldstændig. Run. Hvorhen skal jeg?
Den her vej. Så bare lige ud, okay. Ah, for helvede. Nej. Nej, han gør det. Han kommer. Der kan du bare se. Nej, han gør det. Nej, men der kommer en lyd. Hold kæft. Ej, lad nu være. Jeg har bare ikke gået så langt for det. Helt ærligt. Så det bare, men jeg kan ikke gå på de der toiletter. Fy for helvede. Det gør jeg allerede. Jeg prøver at se på hånden, når jeg spoler. Det kan have langsomt, men... Hvad er det der med, hvor man skal? Ja, nemlig. Så det er der, hvor han kommer. Ja. Hvad er det, man siger? Det er, hvor man kommer længere. Tror jeg. Håber jeg. Man skal bare løbe. Hele tiden. Lige meget, man ser ham. Dejligt. Helvede, du skal ikke gøre sådan noget med. Det er så vent. Det skal man simpelthen. Ej, det er ikke det, sådan. Ej, det er sådan. Det er sådan. Det er billigt. Det er sådan. Det er det. Jeg kan en køn der. Det er for helvede. Nej. Ikke sådan. Nej. Og der. Jeg bare ikke sådan, hvad jeg gør. Nej. Se. Det er sådan. Nej. Ej, for satan. Kom ud, der skriger hende. Jeg lever mig meget ind i rollen. Nej, hold nu kæft. Min far ikke sådan. Det er billigt. Vi køber det. Der er tilbud. Vi køber det. Det er gratis. Det er... Jeg ved ikke. Så kan du bare se. Man skal aldrig kigge sig bagud. Det er dumt. Ej, for satan. Nu må man gå lidt. Nu kommer en skrig. Jeg går. Kommer en skrig. Jeg går. Hold nu kæft. Men man lager mig. Det hjælper. Sådan. Ja. Nej. For satan altså. Kraften. Nå, det tager så lang tid det her. Det er jo en labyrint. Bogstaveligt talt, det er en labyrint. Godt, jeg tog den anden vej. Jeg tror den endte der om bag den der væg. Nej. Det er bare så fejl. Now I have the infos. It's time to escape. I must escape from this haunted asylum. Den touch, tror jeg. Den Samsung. Nej, vel. Jeg kommer så langt for at kigge på en fucking telefon. Nej, for helvede. Det er bare ikke sådan. Det er bare ikke sådan. Hvad? Luksus. Der er altså noget escape. Ja. Jeg prøver at escape fra starten af. Eller komme ud fra starten. Nej.
Jeg har lige set den. Jamen, han var sort i spas. No. Nej. Han var... Han kommer ikke. Kan du ikke bare stikke mig? Han kommer ikke bare på, at jeg slukker lyset. Prøv at kigge. Ja, det må være så flæber. Så prøv at kigge. Nej. Bare YOLO. Der er sandt så. Jeg tror det her. Her har vi ikke været med. Her har vi overhovedet ikke været før. Nej, det er dejligt. Det er billigt. Det er køber det. Sådan er min far. Sådan er min far. Han er billigt. Vi køber det. Vi køber det. Der er ude. Jeg går. Der er nogen, der spiller musik. Nej, det er. Der kommer stadig lyd, når jeg går. Ikke, man kan høre, når jeg... Hvad nu? Prøv at gå tilbage.